Så siger vi vist godmorgen efter den mærkelige nat, vi lever på. Ja, det har været meget møde med de lokale, både i nat og i dag. Fordi i går der mødte vi Pogdal midt ude på en skovsti, og det synes vi lige pludselig blev lidt for sketch, så vi kørte ind til sådan en lille by her i Polen, syd øst for Krakow. Ja, og nu holder vi faktisk inde på privatgrunden, inde på en eller anden polaks grund. Vi blev vækket klokken 6:30 i morges, fordi han kom og bankede på ruderne. Men det viser sig, at han ville bare lige vide, hvad der skete i bilen. Ja. At vi ikke var tyveknægte. Og så har vi fået en kop kaffe og en god snak med vores nye ven Mathias. Ja. Vi er kørt fra Mathias' dejlige morgenkaffe ind til centrum af Krakow. Vi står her på Rynichnofny-pladsen, og der er liv rundt omkring. Der er turguided hestevogne, der stinker møg, og skolebørn, der er på guide. Og hvad er det, vi skal videre med? Vi skal egentlig videre til Tjekkiet nu. Vi ved køre noget bjergkørsel. Nu ved vi jo, at motorsen kan klare det i første gear, så nu er der ikke noget at være bange for. Samtidig med, så tænker vi, at vi skal ud og have noget bad i noget sø, og på den måde lige få frisket os op en gang til. Vi sendte en pakke i Krakow, og herfra besluttede vi os for, at vi skulle have en stille og rolig afslappende dag ved en sø. Hvad kalder man det her, William? Det kalder man Renault Grand Modus. Og nu skal vi ned og overnatte det smukkeste sted i verden, så vi ses. Jeg er med klar til at sove i nat med denne dejlige, meget smukke sø. Og ved du hvad, nu skal vi ned og have en velfortjent dukkert, synes jeg. Det var en svedig tur hernede. Det skal jeg lige love for. Men motorsen, det er jo sådan en bjergged. Den kunne godt være med i turen, tror jeg. Op ad en skrant, vi erklæret uegnet til kørsel med motorsen, kom en polak ræsende opad i en gul Renault Kangoo. Polakken hedder Mariam og inviterede os til hans campingvogn ved søen med hjemmelavet pølser og brød, hvor han bor alene. Ved hjælp af et oversættelsesprogram på telefonen fik vi indblik i hendes barske historie. Mariam er dødeligt syg og venter på enden her ved søen. Han er en traditionalistisk, konservativ polak, der gerne ser politik på sin iPad, opladet af solpaneler og tilkoblet et bilbatteri. I sit liv har han oplevet ægte smerte. Han skulle bruge sin formue på at redde sin narkomansøn. Han har selv syet sin finger, da konen hang fast på huden på, og han døjer stadig med hans ryg og knæ efter både en bil- og motorcykelulykke, efterlod hans krop i ruiner allerede som 12-årig. Hans overbevisning om, at de udvalgte forprøvelser gør, at han kan slukke for smerten og stadigvæk står standhaftigt ved søen i dag. Vi er sammen med en mand, der hedder Mian. Han har fortalt os en masse spændende historier. Vi er lige nu inde og overnatte i hans camper, fordi han synes, det var mere sikkert, at vi overnatter herinde. Inde i motorsen? Ja, fordi der er bjørn, der er ulve, der er alt herude. Der er også slanger. Og i morgen tidlig kl. 8 om morgenen, der tager vi i en båd ud til en dæmning. Mariam er overbevist om, at der er liv efter døden. Hans ven Sakronik beskrev en nærdødsoplevelse om en eng med en duft, der er ulig nogen anden. Mariam fortalte også om en sammenhæng mellem uger og døden. Flere gange, der op til 5 uger stoppede ved den time, hvor dets ejer druknede i søen, vi sejler på her. Mariam har erfaret, at penge er underordnet, så længe dit helbred er godt. Dagen efter hjalp vi Mariam med at klargøre hans båd til en sejltur på søen, inden vi sagde farvel og kørte op ad den isolerede vej tilbage til civilisationen. Nå, vi er jo lykkedes at komme helskindet fra Marians trailer i går aftes. Jeg sov godt. Jeg ved ikke med dig. Jeg tror, jeg sov 2 timer sammenlagt eller sådan et eller andet. Jeg er åbenbart tøsedreng af mig og William, ellers så har William et overlevelsesinstinkt som en påfugl. Jeg kan ikke sådan helt regne det ud. Ja, jeg tror bare, jeg accepterede, hvis han ville nakke vores ting, så havde han nok gjort det. Så William, nu sidder vi ude foran et eller andet Bistrolowka med et billede af en løve. Mm. Vi har jo fået den her Axel-challenge, vi er gået i gang med, efter jeg snakkede med Marian i nogle timer. Og det er første rejection, det her. Ja, nu prøver vi at rulle rundt videre, ellers så må vi se, om vi fejler. Jeg gider ikke rigtig spise pierogi, for jeg ved ikke, hvad det er. Nej, men vi har også lige fået havregryn og sådan lidt. Vi har i hvert fald fået havregryn. Men nu ser vi, hvad der sker. Nå for delen. Nu står vi her med solbrillerne på, så vi kan skjule vores tårer. Vi har simpelthen været rundt ved 5 forskellige restauranter nu. En, der heller ikke fandtes på Google Maps, så vi også på. Men der er ikke nogen, der vil lære os. De overvejer det slet heller ikke, og vi er også i Sydpolen. Der er ikke en eneste, der kan engelsk her. Altså, vi har ikke snakket med nogen, der kunne engelsk, siden vi var i Krakow. Det er ligesom sidste gang, vi mødte noget, der kunne engelsk.
Så jeg tror desværre, vi er nødt til at kalde det her for en Axel Challenge fail. Desværre. Men så må jeg jo nyde, at vi har spist pølser med Marian. Nå, vi var afsted på sådan en rejse her i en Modus, men den har vi sgu ikke skaffet alene. Den er skaffet i samarbejde med Axel nu. Og vi har jo erfaret, at der er forskellige benzinpriser rundt omkring i Europa, og lige her så koster det en 646. Det er lidt pricey, men så hvis man ligesom mig er lidt nær, og godt kunne tænke sig at spare lidt på benzinen, så har Axel noget, der hedder Axels Garage. Og der kan du blandt andet opnå Danmarks største tankrabat på alle GoOn-stationer i hele landet. Og så har de alle mulige andre gode fordele, så gå ud og tjek dem ud. Vi kan eventuelt lige prøve op på skærmen heroppe, hvad alle fordelene er. Men gå ud og tjek dem ud, det er i hvert fald godt til mit nære hjerte, når benzinen koster 646 hernede. Det er faktisk lidt skørt, det synes jeg. Vi har brugt 6.000 på at tanke 9 liter. Det er ikke særlig fedt. Så, vi siger godmorgen. Vi sidder ude for en Spis Slot, og hvad er det, vi har spist, William? Jamen, på Spis Slot, der har vi simpelthen spist det, som babyer spiser, når de begynder i fitness. Det er sådan noget proteinpuré. Det smagte ikke særlig godt. Og så har vi noget peanut butter jelly sandwich, vi har spist, som vi har med hele vejen fra Tyskland. Så nu håber vi ikke får dårlig mave. Ja, det er jo sådan lidt at leve livet på den vilde kant. Ikke noget toilet, og så spiser man mad, der ligger i 40 graders varme i 3 dage. Men modusen, der har jeg i hvert fald sovet rigtig godt. Jeg tror også, du har også lagt og Jeg æder med en boblet lidt. Jeg gik jo først i seng og stod senest op. Ja. Så det har været meget, meget lækkert. Det var tiltrængt efter i går. Vi sad på toppen af Spis Slot, og vi kunne se nogle bjerge i horisonten. Med en drøm om at bestige dem, drog vi mod dem. Så William, nu er vi eddermame kommet på afvej igen. Vi er på GoPro, fordi vi er simpelthen lige kommet på en lille bitte dejlig sidequest. Så nu hænger vi i Tatrabjergene i Slovakiet. Ja, vi har jo selvfølgelig, i stedet for at tage en rygsæk på, så har vi selvfølgelig taget vores troværdige stofpose med. Og vi har jo lidt solcreme med, og lidt nødder og noget vand. Så vi er jo markant bedre forberedt end de gamle, der kommer og iført meget, meget dyre vandrestøvler, vandrerygsæk og de der vandrepinde der. Ja, der har vi ramt toppen her. Ikke helt endnu. Vi skal op og se et vandfald. Så står vi dele med på en elbetop. Eller det gør vi ikke helt. Vi er i Tatrabjergene. Vi har kæmpe vandfald bagved os. Det er monster fedt. Og super flot. Og vi er jo gået af diverse sten og vandreruter og overhældet samtlige pensionister i deres meget, meget gode udstyr. Og vi har jo som, jeg ved ikke, hvor godt folk kender os, men ikke det bedste fodtøj. Nej, det er ikke anbefalet fodtøj til den her tur. Men det var det, vi havde på, så det var det, vi tog på. Nogle gange så handler det om vilje og ikke vej, og det er det samme, den her tur går ud på. Og Zacharias, hvad synes vi om at køre her i Slovakiet? Det er fuldstændig magisk. Det er mega fedt at køre.